helvede, mand. Hvad fanden er klokken? Jeg fik lavet nogle gode penge i går. Sådan 6.000. Jeg fandt nogle gode piller. Hvad fanden er klokken? For helvede, mand. Jeg skulle have været ved min sagsbehandler kl. 10. For helvede, mand. Om nu går jeg kraftedeme derned, altså, og så skal jeg fandme have mine penge. Det gider kraftedeme ikke. Det er bare noget pis, mand. Jeg fik solgt alle pillerne og alt amfetaminen i går. Og så købte jeg den her bærbare computer, så jeg har ikke rigtig nogen penge. Det er kraftedeme noget pis, mand. Nu skal jeg have hverken penge eller piller, eller noget, vel? Fordi den fucking kommune, ikke? Den kraftedeme ikke giver mig mine penge, ikke? Som jeg fandme har krav på, ligesom. For helvede, altså. Kraftedeme at skaffe nogle piller i dag. Jeg har også en aftale med nogen, der gerne vil købe nogen, så. For helvede.